Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. All righty. Good things don't last forever. Og så vi her et assist teknisk udgave af vores lektioner her i bæredygtig transport. Og så i eftermiddag her, efter en dejlig frokost, så skal vi bruge en halv en time med max til at gennemgå netværksplanlægning og at trække alle disse her ting sammen, som vi har snakket om gennem en semester, at trække alle disse her ting sammen, samle dem ind i et fælles forbundet løsning til at gå en transportnetværk. Så her vi bare rører overfladen. Det er så meget, det kan blive en helt kursus omgang her, som handler om netværksplanlægning, og vi gør det ikke. Vi bare rører overfladen her, vi bare dækker nogle meget simpelt, meget enkelt punkter, til at give noget retning, noget direction til jeres projekt. Yes. Så, ligesom køreplanlægning, der er flere trin til netværksplan. Og her i dag, vi snakker det mest kun om netværk design. Og vi har talt lidt om frequency sætning, og det er en del af vores rejsepotentiale samtale tidligere, og vores køreplanlægning samtale i morges. Men her senere i netværksplan, der kommer vogn, køreplanlægning, materiel planlægning og ansat arbejdskraftplanlægning, og som vi slet ikke rører på. Det er næsten på kandidatniveau, vi kommer ikke til at tale om det. Så, men her vi tænker lidt om den her netværksplan. Og jeg har nogle eksempler, og jeg også har nogle små opgaver, som vi kan lege med, og tænke over, hvad er vores mål ind i netværksplanlægning. Så det er, igen, der tale om, er den her en tilpasning, eller er den her en zero-based plan? Så husk fra i morges, at vi talte om en løbende tilpasning af køreplan, en fin justering af køreplan, eller en lidt mere større justering af køreplan, og vi talte om en zero-base køreplan. Og så her også, når vi taler om netværksplan, det kan være en fin justering af netværk, og det kan være en zero-based netværksplan. Det vil sige, at starte helt forfra. Det er meget sjældent, at man laver en zero-based netværksplan, fordi så meget af transportnetværker er forbundet med infrastruktur, og man kan simpelthen ikke lave om infrastruktur med en kort varsel i et år. Så det er meget, meget sjældent, at man laver en langtids zero-based zero-based netværkplan. Det kan ske. Det kan ske, hvis man er i gang med en stor byggeriprojekt, hvis man er i gang med at muligvis lave en ny lufthavn, bygge en ny lufthavn, eksempelvis Denver, Colorado. Så for 15 år siden åbnede det en ny lufthavn, som ligger meget øst for byen, ude i åben landområde.
Og så selvfølgelig planlægning til den her nye lufthavn må have begyndt for 30 år siden. Og når de lavede den her plan til en ny lufthavn, der kommer også planer til en ny motorvej, en helt ny pendler, jernbane, S-bane, og infrastruktur, som støtter det hele på den her nye lufthavn. Så det er et eksempel af en zero-base netværksplan. En steady, og det er også nogle eksempler, Dallas, Texas, muligvis Minneapolis, hvor en helt ny lightbane-netværk, eller en helt ny bane- og transportnetværk. Los Angeles også i det sidste 40 år har behov for at lave en helt ny zero-base netværksplan til deres offentlige transportnetværk. Men det sker meget sjældent. Det er meget sjældent, at man har mulighed for at lave en zero-base plan. De fleste eksempler er almindelig årlig tilpasning, eller tilfældig tilpasning, eller finjustering gennem tiden. Og det kan ske, fin tilpasning kan ske, fordi vi har indkøbt nye busser, som er lidt hurtigere, eller der har åbnet en ny koncerthal, eller operahus, eller nogle små eksempler, som bliver til behov for, at vi skal justere vores transportnetværk, fordi der er en lidt mere rejsepotentiale i en område. Carlsberg an eksempel. Carlsberg. Så Carlsberg blev til en fin justering, der vil sige, at vi skiftede fra, hvad var det gamle stationsnavn? Jeg kan ikke huske, men vi skiftede vores station kun 200 meter på S-banen, og gav det et nyt navn, Carlsberg. Og der bygger op en stor beboelseplads med lejligheder og en ny, det flytter en ny VUC, ny skole, efterskole ind der. Og så det kommer en ændring til rejsepotentiale, så det giver mening til at lave om netværk ved siden af i området Carlsberg. Ja, så så ligesom jeg har sagt, at det kan ske tilpasning på grund af flere årsager. Det her flere eksempler, så jeg gider ikke tale mere om den. Det er svært. Jeg kan bare tilføje til, hvad allerede ligger her på slide. Det er svært at komme igennem den her proces, uden at det kommer nogen til skade. Det er eksempelvis, når vi har indsat Metro City-ringen, det var nødt til at tilpasse i stor del busrute 1A. Og der var flere folk, som var ikke så glade for det. Og jeg kender nogle af dem. Eksempelvis folk, som arbejder eller bor nede på Churchill-parken i byen. Det var synd for Østerport station. Det var ikke så glad, at bus 1A blev skiftet væk fra Churchill-parken og på grund af City-ringen indvielse. Så ja. Men det kan ske flere eksempler. Og igen her, på den her slide har vi lidt mere detaljer om, hvad jeg har lige sagt. På det ene måde, vi vil gerne tjene det største gruppe af rejsende bedst, selvfølgelig. Og vi vil i gennemsnit og antal hæve og vokse vores rejsepotentiale og vores effektiv kørsel af vores offentlige transport. Men det er svært at gøre det, uden at nogen kommer til skade. At nogen mister noget, nogen muligvis kommer til en dårligere tilstand i forhold til offentlig transport indenfor. Det er vinder og taber, så det er lidt svært.
Og den her er lidt mere om zero basis timetable. Og det er jo en big bang. Det giver også mening, hvorfor det er så sjældent, at man gør det på den her måde. Fordi det kommer til at forstyrre så mange folk, at det er næsten politisk umuligt. Det er næsten politisk umuligt at lave en zero-base netværksdesign, uden at der er noget ekstern henvisning, som for eksempel, som jeg sagt, lufthavn, eller en helt ny transportmiddel, en ny jernbanelinje, eller noget andet. Men det kan ske, men det er meget svært. Her bare som nogle mindre eksempler af typisk transportlinjer, som jeg tror, at vi alle er bekendt med. Så det passer med vores oplevelser her i Danmark og i København med vores offentlige transportnetværk. Man kan her godt blive bekendt med eksempel de grønne linjer, vores natbusser, de røde prikkellinjer her, som er vores S-busser og E-busser, og søndagskørsel. Og den jeg er også bekendt her på det højre side med en lille tjeneste, som kører foran mit hus. Her i Glostrup har vi noget, som jeg kalder for det pensionistebus. Vi har en buslinje, som er 847, som kører en mal langsom og med flere sving cirkel rundt om indre Glostrup, som dækker alle de lægehuser og stationen og indkøbscentre og alt muligt steder, og som kører, jeg tror det kører en gang om time eller hver anden time, og det er bare langsomt køre og svinge på næsten hver gale hjørne og dække alle Glostrup. Så det er nogle eksempler af den her transporttjeneste her i Sjælland. Så ja, og den ind i vores netværkdesign er det spørgsmål om, okay, hvor tæt skal det køre, hvor hyppigt skal det være, og den vi kommer lidt mere ind i forhold til rejsepotentiale og vores køreplanlægning. Og her er lidt mere detaljer, som sagt, eksempelvis når vi kommer i gang med cityringen. Når vi har lavet cityringen her i København, det var nødt til at tilpasse vores buslinjer til at passe vores nye jernbaneinfrastruktur. Men det kan være svært. Det kan være, at folk er ikke så glade for den her tilpasning, og det kan blive særligt svært for det mest udsat befolkning. Dem, som er meget udsat, handicap, pensionister, folk muligvis med, hvad kalder det, dårlig syn, som muligvis eksempelvis har købt en lejlighed eller lejet en lejlighed præcis fordi indgang ligger direkte foran busstoppested, og det har brug for tæt forbindelse til offentlig transport. Og nu vi kommer, og vi siger, ja, vi tænker, vi skal tilpasse busnetværk, fordi der kommer en ny Metro City Ring, og vi vil spare nogle penge, og vi tænker, det er bedre, hvis bus stopper foran Netto, eller Nordic Bio, i stedet for jeres lejlighed. Og så det kan komme en stor politik opråb om, jeg vil ikke have den her. Og jeg ringer til min folketingsmedlem og siger, du skal løse den her problem, eller jeg stemmer for dig ikke næste gang. Yes. Men og så selvfølgelig, det er en kompromis. Hvis vi ikke tilpasser noget, så får vi ikke noget gavn
for processen, får vi ikke noget gavn for vores nye infrastruktur, for vores investering. Men hvis vi går for vildt, vi får simpelthen ikke politisk opbakning til vores projekt. Så det her er en eksempel, hvor vi skal passe på, at vi kan ikke altid bare regne på vores computer database eller vores matematik model. Vi er nødt til at holde til nogle blød eller ikke numerisk mål i forhold til vores netværksplan. Så det er noget til beholde i vores baghold, at jeg skal passe på, at jeg simpelthen ikke trykker på knappen og siger, jeg har fandt løsningen. Nogle af disse her idéer i disse her slides, til mig det er åbenbart. Til mig det er, du har ikke behov for at fortælle mig om disse her. Så jeg håber også, de fleste af jer, disse her er også åbenbart. Det er også, selvfølgelig vi skal gøre det på den her måde. Men vi bare gennemgår det, så vi er alle på det samme sted. Det er selvfølgelig ikke så godt, hvis vi har for mange buslinjer, som kører alle mulige steder, og ikke samler dem mindst en gang imellem på en station, eller en krydsplads, eller en vejkryds, eller noget andet. Så det er en kompromis her mellem, vi vil gerne dække så meget områder som muligt, som vi har lært ifølge vores oplandsanalyse her tidligere i går. Men samtidig, hvis vi har så stor en oplandsdækning, vi kommer til at sprede vores transportnetværk for meget, for bredt. Og det kommer til at blive lidt meningsløst, hvis vi skal have en effektiv og brugbart transportsystem. Og så eksempelvis her, den her slide er næsten det samme, som vi havde i går i vores oplandsanalyse præsentation, vores stations nærhedspræsentation. Så igen, vi forbinder her den her i gårs samtale om stations nærhed og oplandsanalyse, med den her samtale i dag om netværksanalyse, netværkstilpasning. Og så det hænger sammen. Vi skal gøre begge to ting. Og så vi skal gøre dem samtidig. Vi skal tænke, okay, opland, rejsepotentiale, men jeg skal have ikke disse her linjer for tæt på, men samtidig, jeg skal ikke have dem for længe væk. Så det er en puslespil igen. Vi vil gerne have enkelhed. Vi vil gerne have en simpel netværk, hvor alle er nemt at forstå. Men samtidig, vi vil gerne have eksempelvis mulighed for folk til at ikke skifte transportmiddel så tæt. Så her til venstre, her har vi en eksempel, hvor alle har en enkelt tur fra A til B, men har ikke behov for et skiftetog. Overhovedet ikke. Men der til højre har vi det samme dækning, men en stor del af folk har behov for et skiftetog. Og så, hvornår skal vi vælge, at det skal skiftetog, hvornår skal vi vælge, at det ikke er skiftetog? Well, selvfølgelig for det første, det er afhængigt af vores infrastruktur. Hvis det er slet ikke muligt, at tog kan køre fra grøn til rød, så kan vi ikke. Men hvis vi taler om en buslinje, en S-buslinje, så nu er det lidt svært, fordi vi kan faktisk lave en linje, som kan køre fra grøn til rød og omvendt. Og så nu har vi behov for at forklare til vores politikere og vores rejsende og vores offentlige, hvorfor har vi ikke lavet sådan en busrute? Hvorfor kan jeg ikke hoppe på? Jeg selv oplever det hver dag. Hvis jeg skal med bus til Ballerup, hvis jeg gider ikke cykle i den her regnvejr, hvis jeg gider ikke, så er jeg nødt til at skifte bus mindst en gang. Fordi det er ikke en direkt bus fra D2 Ballerup til Glostrup station.
Det sker ikke. Så jeg er nødt til at skifte bus i Herlev Boomet. Og det er pissedårligt. Jeg er super vred over, at jeg skal skifte bus i Herlev Boomet. Det kommer ikke til at ske korrekt næsten halvdelen af tiden. Og jeg skal stå ud i regnvejr eller koldt. Og særligt når den her lightbane ombygning, byggeri, det har simpelthen scrambled busstoppesteder i Herlev Boomet. Så det er bare en personlig eksempel, men det er et eksempel, som gentager sig gang efter gang på flere steder i København og andre byer. At selvfølgelig det har gjort det sådan, fordi der er ikke nok traffic, det er ikke nok rejsepotentiale til at give mening til at have en separat S-buslinje fra Glostrup direkte til DTU Ballerup. Og så man er nødt til at tænke over disse her. Hvis man kigger for eksempel på til San Francisco og deres metronetværk, BART, Bay Area Rapid Transit. Det har besluttet, at det skal være mulighed for de fleste folk til at komme direkte fra deres Oregon til San Francisco indre by, uden at det skal skifte tog. Og så det har lavet en system, hvor alle toglinjer kommer sammen og komme ind i indre by San Francisco. So anyway, så det er bare et eksempel her. Så vi taler her eksempelvis om bundling af linjer. Hvornår skal vi have separat linjer? Hvornår skal vi have en enkelt linje? Og det er fordele og ulemper. Selvfølgelig. Hvis jeg bundler linjer sammen, kan jeg få en hyppigere afgang? Kan jeg få en mere regelmæssig afgang? Og muligvis faktisk kan jeg bare holde op med at tænke over køreplan. Jeg kan bare gå til busstoppestedet og hente bussen og komme på bussen. Men jeg har en eksempel her på det næste billede, og jeg pauser lidt og spørger jer om at tænke over det og tænke om og give mig jeres mening. Det kan komme gennem chat, hvis du synes det er nemmest. Bare skriv en linje på chat. Så her kommer. Hvad tænker du? Hvad synes du om linje 2? Den her er San Francisco. Det er San Francisco, det er vest San Francisco. Til vest på vej til Golden Gate Park. Og det er en område faktisk, jeg kender virkelig godt. Men hvad synes du om buslinje 2? Så tænk over det lidt, og skriv noget i chatten og fortæl mig, hvad du synes om buslinje 2.
Så der er en, som skriver om linje 68. Hvor kører den her? Det der her i Sjælland. Hvor er busrute 68? Ah. Ja, det er lidt mærkeligt her, er det ikke? Og det næsten giver ikke mening, at den her linje 2 kører sådan, undtaget at man kender ikke området, man kender ikke historien. Altså var muligvis man ikke kender, at der ligger her midt den her vej, som er kaldt for det er Bush Street. Den her Bush Street. Og du kan se, at der kommer en lille sving i Bush Street her. Og det er fordi, det er en små, eller lidt stor, ifølge Danmarks standarder. Det er en stor bakke her. Det er en stor bakke, at de siger, Bush Street kommer op ad bakke og ned ad bakke her. Og så den her buslinje 2, det kommer til at svinge til højre og den til venstre langs California Street, fordi det vil undgå den her bakke. Og hvorfor skal der undgå den her bakke? Det er fordi, at alle disse her buslinjer, som vi kigger på, næsten alle disse her buslinjer, som vi kigger på nu, det er gammel sporvognlinje. Vi er i 2002, San Francisco, og stadig vi kører med buslinjer, som stammer fra sporvognlinjer. Og så her har vi den her Geary Street, 38. Der er en stærk transportlinje, som stammer fra en meget vigtig sporvognlinje, som stammer fra 1912 i San Francisco, som var bygget af San Francisco Kommune, faktisk, i 1912, som en stor offentlig infrastrukturprojekt. Så den her Geary-linje, det stammer fra San Francisco Kommune. Men den her, der var ikke det første. Den her Geary Street sporvogn, den stammer fra en måde af San Francisco Kommune at knække monopoly og det private selskab, som kørte sporvogn på California Street. Og så det var en super i 1912, der var masser af protester, masser af utilfreds borgere, som var ikke glade for privat selskabs kørsel og sporvogn på California Street, som kørte her op mod California Street her til Presidio, og standsel der dengang i 1912, det var linjes ende var her på Presidio. Og den midt imellem, der var en anden privat selskab, så vi har California Street sporvogn som privat selskab, og den der kom i sen 1800-tal, der kom en anden privat selskab, som var kaldt for Market Street Railway, som kørte en sporvogn op Sutter Street, men sporvognen kunne ikke komme op ad bakken. Sporvognen kunne ikke komme op ad bakken her. Det var for mal. Så sporvognen kørte til højre og til venstre, og den længst op her igen til Presidio, som direkt konkurrent med California Street Railway sporvognsselskab. Og så det kommer kommunen med deres tilbud til at knække det private monopoly, det private selskaber,
sporvognsselskaber, og de bygger deres Geary Street Railway her længst, som bliver til busrute 38. Og det bliver 38 som det mest vigtige busrute først oven for California Street, uanset at California Street er faktisk det mest vigtige commercial district i San Francisco, fordi California Street Railway nægter at overgive at sælge deres selskab til kommunen indtil meget sent i 50'erne. Og så det var i stedet for, at det var Geary Street, at kommunen besluttede at ombygge til en stor busrute, når det er nedlagt sporvogn i 50'erne. Så, og det er bare en eksempel om, hvor svært det er at tilpasse en netværksdesign, og også, hvor det er næsten umuligt at lave en zero-based netværksdesign. Fordi hvis vi kigger på offentlig transportkort fra 1944, man kan se her, at disse her busruter i dag, er næsten ens med San Franciscos gamle sporvognnetværk. Og så er det det samme. Hvis du giver mig et offentligt transportkort for nogen som helst by i Amerika eller Europe, jeg er ret sikker på, at jeg kan pege til hver eneste store buslinje og vise dig, at den her buslinje stammer fra en gammel sporvogn. Og så det er så virkelig svært at ændre folks vaner. At den her busrute 2, det er en gammel sporvogn, som eksisterer ikke længere, som var bygget for et 150 år tidligere siden som konkurrent til en eksisterende privat sporvognsselskab. Og så nu er det ikke længere, det er nu California Street og Geary Street, som har hurtigt, næsten bus rapid transit tjenester, men vi stadig kører buslinje 2 og gå-afstand mellem California Street og Geary Street er ikke så særlig stor. Men vi vender tilbage til den her om lidt. Her er et eksempel, som er muligvis åbenbart, og muligvis jeg har ikke behov for at snakke over den her i lang tid. Muligvis det er for meget, jeg har den her slide, men jeg bare sætter den op. For selvfølgelig, hvis jeg har 2 linjer, som kører næsten det ens rute, det er stor gavn, hvis jeg bare samler dem på en mål eller andet, at prøve at koordinere deres køreplan. Så her har vi en eksempel, hvor muligvis på grund af gammel køreplan og gamle vaner, eller nogle gamle beslutninger, vi har 2 linjer, som kører næsten ens rute, men det kører ikke efter en fælles køreplan. Og så det er den store gavn, hvis vi kan finde mål til at koordinere deres køreplan, så det arbejder sammen. Men det er ikke altid muligt. Og jeg har ikke et eksempel her, men jeg kan lave flere eksempler, flere øvelser eller teoretiske eksempler, hvor det er slet ikke muligt at koordinere alle linjer på en kort, så det kører efter hinanden. Det er ikke altid muligt, og det giver mening, hvorfor. Eksempelvis, hvis du skal til S-banen fra Ballerup, fra Marmorparken, jeg tror, vi alle har oplevet det, eller også her i Glostrup, vi har alle oplevet, at det køreplan er sådan, at der kommer en tog, og der kommer en anden tog 2 minutter senere, og den der er ikke noget tog for 14-15 minutter, og den igen, der kommer en tog og en anden tog 2 minutter, med 2 minutters afgang. Og så det er fordi, vi kan ikke bare ændre deres køreplan på Glostrup eller Marmorparken, uden at vi også påvirker det køreplan lang ned om linjen, lang væk, hvor det er umuligt at skifte køreplan, fordi det skal koordineres med andre transportmidler
andre steder. Så her er nogle tekniske eksempler, muligvis er lidt formelt for vores samtale i dag, men en reference, man kan kigge på. Okay, hvis vi kan, selvfølgelig, det er meget bedre, hvis vi kan få en mål, eksempelvis i glowstrip, som jeg har lige sagt om, hvis vi kan finde en vej til at sprede disse her togafgang, så det er præcis 5 minutter væk fra hinanden, vil det have stor influence på rejsepotentiale og også traffic ind i stationen. Her også eksempelvis i covid-tiden, når det er så tæt pakket, disse her afgang, det mener, at der er flere folk samlet på perronen samtidig, og det giver ikke mening, men det er svært. Det er svært at gøre det. Hvis det kan bare blive så nemt som den her billede, at vi bare sætter vores afgang på lige intervaller. Det vil blive flot, men vi kan ikke altid. Men det her er bare et eksempel af, hvis vi kunne gøre det, det er til stor gavn. Og her det taler om, kan vi muligvis kondensere vores netværk. Igen, det er svært. Det er svært for alle de årsager, jeg har lige vist. Det er svært at gøre det. Det på papir, det ser meget fint ud, at det siger meget, det er så flot, men det er svært at faktisk nå. Det er svært at nå. Her er noget teoretisk præsentation om gode og dårlige ting med transportlinjedesign. Vi her i København og Sjælland, vi er i det mest tilfælde gode til at holde til det venstre, til at holde vores buslinjer og transportlinjer lige og direkt uden for mange svinger og for mange ekstra kilometer eller uden vej. Men det er nogle eksempler. Jeg tror, at vi startede her, vi snakkede sammen med vores eksterne præsentation fra Dr. Dixit fra Netherlands, og vi gav en eksempel med 301 bus fra Hillerød, som er mere som til højre her, men meget dårlig kørsel med flere sving og flere kilometer, som er out of route kilometer. Ja, men det er bare et eksempel. Det er ikke så godt. Og den her en eksempel, vi har talt lidt om i gårds præsentation om oplandsanalyse og afstand mellem stationer, og selvfølgelig det har en påvirkning om vores driftomkostninger. Begge vores driftomkostninger og vores rejsendes omkostninger. Så her i figuren, så vi har operator, som er vores driftomkostninger i forhold til transportdrift, og vi har user cost, som mener rejsendens personlige omkostninger. Så rejsende skal have mere til at gå, mere til at nå stationen, og så videre, og så videre. Så det er bare, og den her er ikke præcis, det er bare en textbook, læsebog eksempel, det er muligvis en ekstrakt fra en tidligere videnskabelig artikel. Jeg kigger på titlen her, hvor ligger vi? Fint nok. Ja, godt. Okay. Vi er klar til en pause om lidt. Så her er den vel kendt metro og Københavns metro, og det var behov for tilpasning i 2000, som sagt her 2002,
Jeg vil igen, jeg næsten sagt 2008. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sagt, at det er 2002. Men 2002, det første Københavns Metro åbnede. Og så var der var behov for at tilpasse vores busnetværk dengang. Og så her er hvad det har gjort faktisk dengang. Og så her har vi en eksempel om det er kaldt for offensive strategi og passiv strategi. Og så her til venstre er mere som en zero basis netværkstilpasning, og den til højre er mere som en finjustering tilpasning i forhold til når Københavns Metro åbner. Og jeg ved ikke faktisk, hvilke af disse her ligner mere idés netværk. Jeg skal kigge på det største forskel, jeg kan se, er her, den her buslinje. Jeg ved ikke, hvilken linje det er. Og linjens tykkelse svarer til, hvor tæt det kører. Så vi har ikke nedlagt bussen, fordi man kan kigge over her, og linjen stadig ligger i drift. Men det kører ikke så tæt som i den her strategi her. Ja, det er lidt for små til at læse online på computer skærm. Men muligvis, hvis du har lyst til at læse det, du kan downloade PDF på et senere tidspunkt og kigge på det. Men det er bare med detaljer data over disse her muligheder, alternativer til bustilpasning efter Københavns første metro. Og den er førmen til, ja, den her taler om stambusnettet. Det er førmen til, men det er en gammel ord for vores højfrekvens A-bus-netværk. Og så det er en mål til at tilpasse bustjenester på det samme måde som metroen kører. Så vi har en ny metro, som kører malhyppigt hver halvanden minut, hver 2 minutter. Og så vi vil gerne have en busnetværk, som også kører malhyppigt, som svarer til Københavns Metro. Men det er lidt svært at gøre, fordi selvfølgelig det er spørgsmål om, har vi rejsepotential nok? Og hvis vi laver sådan højfrekvens busnetværk, muligvis er det andre buslinjer vi er nødt til at nedlægge. Og der er også igen en politisk spørgsmål, for hvis man går helt tilbage til 70'erne, til 60'erne, 1960'erne, det var en forklaring dengang, at en af de årsager, at vi skal nedlægge sporvogn, de centrale sporvognnetværk i København, var, det er fordi vi vil gerne have en busnetværk, som vi kan bedre dække alle København. Og i stedet for at disse her individuelt højfrekvens sporvognlinjer, ja, vi vil bygge en busnetværk, hvor der er flere buslinjer, som kommer tættere på jeres hjem. Og så du kan komme tættere på jeres mål, tættere på jeres destination. Og så vi skal have flere buslinjer, som kører direkte fra sted til sted. Og så nu har vi en mål her, hvor vi vil gerne, i stedet for, have mindre linjer, som kører hurtigere og hyppigere til at tilpasse Københavns Metro, så det er lidt en tilbage-trail for vores politisk mål fra 60'erne. Så ja, man kan tænke godt, at der er folk, som er lidt, hvis det er gammel nok, det er lidt utilfreds ved disse her ændringer. Så her er idés, eller næsten nuværende days ændringer, og jeg kigger på klokken her. Ja, fint, vi pauser om lidt. Idés ændringer,
hvor vi nu indgang til tilpasse busnetværk til at passe den her nye Metro City-ringen. Og så det er en næsten ens proces med den, som skete tidligere. Og jeg tænker, vi springer over den her, fordi det passer også med vores tidligere præsentation før julen. Vi snakkede om bus 301 med Dr. Dixits præsentation. Så jeg tror, at vi springer over den her øvelse. Her vi har lidt duplikering fra i morges. Så jeg beholder den her til jeres præsentation for læsning senere, men jeg kommer ikke til at tale om den her. Vi snakker lidt om den her i morges, og igen i morges. Vi har så tæt på fra i morges. Så jeg springer over, vi talte om den her i morges. Og så her lidt mere også igen om køreplanlægning. Og igen, som vi har sagt i morges, vi tænker over vores design af vores stationer og design af vores opland, så at vi prøver at mindske vores go-afstand og vores skifte til vores til faktisk gå mellem transportmidler, og den vi plejer at forsøge at lave vores køreplan, så vi mindsker så meget som muligt det ventetid, vi kan ikke helt undgå i vores køreplan, i vores netværksplan, men vi prøver at ændre det så meget som muligt til at forbedre disse her tilstand. Så jeg er lidt duplikering af i morges præsentation, så jeg springer over lidt. Vi har allerede talt om det. Okay, og jeg slutter med den næste slide, og den vi skal på pause. Så igen, det er tale om, hvordan kan vi forbedre vores stationer, hvordan kan vi forbedre vores afgang til perronen, og mindske vores fysisk skifte til mellem flere linjer og så videre. Så det er lidt igen det samme samtale vi havde i morges. Så vi tager en pause nu. Ja. Ret på tiden. Yes. Så vi tager en pause nu, og vi venter tilbage om 10 minutter. Yes. Okay. Igen, vi snakker lidt her om design af stationer og skiftehold, og den vi kom hurtigt til vores sidste emne her i præsentation i dag. There we go. Så igen, så vi skal holde øje på skifteforhold, design af vores fysisk infrastruktur i vores stationer og vores stopbestiller, fordi det kan hurtigt løbe op i ekstra minutter, som kan påvirke og forringe vores offentlige transportnetværk, hvis vi har en spiller til her, bare for folk til at komme ind i vores transportsystem og vores individuelle tur. Og så det her bare eksempler, hvor folk kan prøve at gøre ting nemmere for rejsende. Men her, jeg har bare en personlig eksempel, at det er også svært at gøre det nemt og hurtigt til alle former for rejsende. Så her har vi en billede, jeg tror den her er Flintholm. Hvis man er gående, meget fint. Man kan komme op og ned og rundt om og fra en mål til det andet mål, og det er meget fint. Og der kommer jeg med min cykel. Og så når man cykel,
hvis man har ens mands cykelmel, så er det, så er det ikke så godt, for det nu man skal op og ned trapperne med cykel, eller vent på elevator, eller altså nu er det svært igen, besværligt med, hvis man har cykelmel, muligvis barnvogn. Så ja, det er svært at få ting til at hænge sammen til alle former for rejsende, hele tiden mellem alle transportmidler. Det er omgående, det er en svært ting, som vi skal gøre. Så skifteforhold, så jeg er næsten færdig med den her emne. Og så vi prøver at forbedre vores køreplan i forhold til skiftehold. Men her til sidst om netværksplanlægning, ikke sidst vi har en anden emne efter, vi har 2 mere emner faktisk. Men her det sidste emne i forhold til køreplans netværksplanlægning er tale om, correspondence. Hvordan kan vi få correspondence til at hænge sammen med flere transportlinjer i en netværksplan? Og det er, det er svært, at det typisk sker her i de fleste steder, men også her i Sjælland, i København, at vi har en rækkefølge, at vi starter med det mest vigtige tjenester og komme ned i rækkefølge gennem det mindre og mindre værdige transportlinjer. Det vil sige, at typisk er det fjernbane, som kommer højest på prioritet i køreplanlægning, og den kommer regionaltog, og den kommer S-banen, og den efter banen er færdig, så er det vejtransport, så det er buslinjer, og det er selvfølgelig, det kommer S-busser først, og den til sidst A-busser, og for selvfølgelig A-busser kommer til sidst, fordi det næsten ikke kører på en plan, det kører bare frequent special, hyppigt køreplan, så det næsten ikke giver mening at planlægge en A-bus køreplan, undtagen placering af stoppestel. Placering af stoppestel, vi skal have styr på. Men det er næsten meningsløst at sætte prioritet på at køreplanlægge en A-bus, fordi på normal, det er simpelthen, det er næsten en conveyor belt. Det er simpelthen kører her til at køre folk fra A til B. Så det er vores rækkefølge typisk i køreplanlægning. Og det er, der kan ske interne dokumenter, det skal interne dokumenter, det kan ske offentlige dokumenter, så vi skal have documentation, som vi deler internt i vores transportselskab, men det kommer også offentlig documentation af vores køreplan ændringer, og det kommer muligvis også offentlige møder og samarbejde og så videre og så videre. Men her, når vi har det høje prioritet transportmidler, er det meget vigtigt, at vi prøver så meget som muligt at koordinere deres correspondence, koordinere deres mødetider, deres standsningstider på stationer. Og det svinger tilbage til i morges. Ja, det var i morges samtale om togfonden og vigtigt knudepunkt tilpasning til togtrafik. Så her igen, som jeg har sagt, vi har en rækkefølge i vores køreplanlægning. Her har vi listen omvendt, så vi har højere og mindre
prioritet transport er den mindst vigtige transport til sidst. Det er, hvis man kigger på offentlig transportkortet her i Storkøbenhavn, ja, som jeg sagt tidligere, at det er meget svært at få alle linjer til at hænge sammen samtidig. Det er simpelthen det er meget svært at gøre det. Og så vi er nødt til at noget, som vi kan få til at korresponde godt, at det er noget, som vi simpelthen kan ikke. Det gør mening, hvorfor tit, når jeg skal til Ballerup Campus, at jeg er nødt til at vente i 10 minutter eller mere i Herlev Boomit, fordi der er ikke korrespondens mellem 300S og 350S på Herlev Boomit, i min retning i hvert fald. Og her er en eksempel. Klip. There we go. Og her er lidt formal detaljer. Jeg tror, at der er nogle linjer, som vi sætter højere prioritet uden for andre linjer. Men jeg springer over lidt. Og den her har vi eksempelvis planlægning til det kommende lightbane. Now, den her plan er lidt gammel, fordi hvis man kender lightbane virkelig godt, det blå linje, som er vist på den her figur, er ikke faktisk fuldstændig i dags lightbane linjeføring. Der er nogle steder på den her blå linje, hvor man kan pege til og sige, ja, for eksempel omkring D2's Lyngby Campus. Den her linje viser ikke den lille indtur til Anker Englands Vej, bygning 101 på Lyngby Campus, som det er i dag i arbejdsplan. Og også her på Glostrup Station, den her blå ikke viser en ændring, som vil lave for det meste at spare penge, så det er en dårlig valg. Men her har vi på kortet nogle rulleprikker, som er S-banestationer, som er udpeget som vigtige skiftsteder, vigtige korrespondenssteder. Og det også giver mening her, jeg kan ikke huske, hvis vi har talt om det, men Glostrup Station har i den seneste transportplan blevet udpeget som en ny vigtig højprioritet station, og som mener, at det skal komme fjernbanestansning på Glostrup igen i fremtiden. Og det er på grund af den her lightbane byggeri. Men her er en eksempel lidt gammel eksempel, men man kan lave det samme kort for min egen oplevelse med Herlev Boomit. Så vi har to linjer, som krydser over hinanden, og selvfølgelig hvis vi laver det nemt, at folk kan skifte fra blå til rød her, fra den nordlige retning. Selvfølgelig, hvis vi gør det, den bliver det næsten umuligt for folk til at køre nemt, til at skifte nemt fra rød til blå. Yes, hvis jeg kan tegne her lidt. Ja, det skal jeg nok. Yeah. Yes. Så her har vi vist selvfølgelig, så hvis vi laver en køreplan, en netværksplan, som bliver det nemt, at man kan skifte fra bus til S-bane her og køre i den her retning, så bliver det desværre, hvis man er ombord den her tog, som kommer ind og vil gerne skifte og nå bussen og komme i den her retning, bliver det umuligt. Det vil sige umuligt med det samme. Fordi vi skal vælge en af disse to retninger, som skal have prioritet. Og den skal få prioritet
på den her retning til venstre, det kommer til at spærre dem, som vil gerne komme med den her rute til højre. Fordi vi kan ikke samtidig holde toget i standsetog og vente indtil passagerer rejsende skifter i begge retninger. Vi er nødt til at have bussen stopper først, og folk står af bussen og kommer op på perronen og venter for toget, og toget kommer ind, og det står på toget, og den folk, som er på toget, som vil med bussen, er nødt til at stå af toget, komme ned på vejen, og den skal vente indtil næste busafgang. Så det er lidt, at det er simpelthen umuligt at få alle forbindelser, alle korrespondencer til at holde samtidig. Og så det er en eksempel af, hvor svært det er at holde alle disse her netværkkorrespondencer i gang samtidig. Og så her en eksempel, men det er lidt gammel, og jeg tror, at min egen eksempel af Hurley og Brumit er lidt mere nutiden end den her eksempel, som er lidt fortiden. Faktisk muligvis, jeg skal opdatere disse slides, fordi jeg er ikke så sikker på, at jeg skal kigge, jeg er ikke sikker på, at den her bus kører længere. Så jeg kan ikke huske, der var en gang jeg boede i Allerød, men jeg tog ikke den her buslinje. Så jeg skal opdatere disse slides. Men her er et eksempel, hvor det plejer at have god correspondence. Jægersborg Station, Nærumbanen. Men det er lidt nemt, fordi det begge to jernbanelinjer næsten hænger sammen her på Jægersborg. Og det er meget hurtigt at komme fra perronen til Nærumbanen til perronen til Østbanen. Så ja, det er lidt tilfældigt, at det er så godt. Og også de fleste folk fra Nærumbanen vil sydpå til København. Og meget sjældent vil det komme med Nærumbanen til Jægersborg og den nordpå. Fordi hvis man skal nordpå, der er flere andre løsninger. Og muligvis i stedet for, at man skal tage bussen til Virum, eksempelvis. Så ja, så en gang imellem, det er nemt, men i flere tilfælde, især hvis trafik er næsten, hvis trafik eller rejsepotentiale er næsten på det samme niveau i begge retninger, så er det meget svært. Fordi hvem skal du vælge skal vente, og hvem skal du vælge skal have en nem skift. Det er næsten som at tosse en mønt og sige, ja, dem folk skal vente, og dem folk skal have nem adgang. Ja, det er svært at gøre. Og så her også der taler om den her puslespil. Vi ændrer en ting i netværksplanen, og det påvirker det andet ting. Og det andet ting også igen påvirker det første ting. Så der er flere eksempler i videnskabelig forskning, hvor vi prøver at lave en matematik model, hvor vi kan løse begge ting samtidig. Og jeg siger prøve eller forsøge, fordi det i dag med vores nuværende metoder og vores nuværende matematik, det er meget sjældent, at man kan faktisk løse begge ting samtidig. Der er flere, som prøver at gøre det, flere som prøver at forsøge at gøre det i deres videnskabelige forskning, men jeg er ikke overbevist, at de har nået det endnu. Så her igen har vi vores, hvor vi står her i vores proces, og vi har disse flere trin i netværksplanlægning, og så der er også en stor del af den her er lidt gæt og forsøg. På engelsk, guess and bagage. Old country English. But anyway, so yeah. Hvis man har en virkelig stor computer database,
Og hvis man har råd til en virkelig stor optimeringsprogram, her er muligvis output, man kan lave. Den her Parbo er en flink fører, som var Ph.D.-studerende på DTU Transport. Han er siden gik væk til kommercielt arbejde. Han er ansat nu med en virkelig stor konsulentfirma, jeg tror. Hvis jeg husker rigtigt. Men her er et eksempel, hvis man har adgang til en virkelig stor database, en virkelig stor optimeringsmodel, en virkelig stor transportmodel, man kan lave her sådan en beregning, hvor man, okay, jeg justerer korrespondencer, og den jeg beregner her på kortet, hvem er vinder, og hvem er taber. Og så har vi rule, som er taber, og grund, som er vinder. Så ja, men det er sjovt. Men det ligger lige på kanten af vores værktøj og vores højeste niveau af forskning. Det er ikke noget, som man kan simpelthen købe en app og køre samtidig på mandens PC. Så ja, det er ikke meget mere at sige om den her, fordi det ligger helt op på kandidat- og Ph.D.-niveau. Så, spørgsmål. Hvis jeg bor her, hvad synes du om den her transportnetværk? Hvad synes du om den her tilbud offentlig transport? Her igen har vi San Francisco. Igen, vest, San Francisco, på vej til Golden Gate Park. Hvad synes du om den her? I forhold til alle vi, som vi har talt om, bundling af linjer og forenkling af transportlinjer. Og når jeg siger forenkling, husk også den her, og det er relevant, den her udspil for regeringen om muligvis forenkling af København H station. Forenkling af København H station og forenkling af kystbanen og forenkling af vores transporttjenester. Så, men hvad synes du om vores transportnetværk i forhold til nogen, muligvis dig, som bor her på den her kort? Så spørgsmålet er, du skal i buen. Det er faktisk, at buen er til højre her på kortet. Men selvfølgelig, for den her kort, det er lige meget, hvis man skal til venstre eller til højre. Transportnetværk ser ud næsten det samme i begge retninger. Men hvis du skal i buen, hvilken retning skal du? Og hvorfor? Og forstå sig, at linjetyknes giver mening i forhold til afgang frekvens. Hvad synes du om den her?
All right. Ja, så og så disse her, så også husk, at disse her vejnetværk i Amerika, det er kaldt for en block. Så vi har en amerikansk city block, som er typisk 400 meter. Det er eksempelvis, det kan være en blok, som er ikke så anderledes fra afstand mellem vejene her i Glostrup, når jeg kigger ud af vinduet. Så det er 4-5 styk huse, muligvis 6 eller 8 huse, og den en vejkryds. Så det er en blok. Så det er her på kortet, vi har tænkt over, at det gåafstand er 5-6 huse, og den vejkryds, og 5-6 huse, og en vejkryds. Og så den her gul prik, det er 10 huse, 12 huse, gåtur fra linje 5, og det er selvfølgelig tæt på linje 31. Man kan kigge ud af vinduet og se bussen køre forbi. Det er via eksempelvis kun det trailerhus væk fra linje 31. Og så det handler om flere ting. Det handler om, okay, er jeg glad for en gåtur? Kan jeg vente indtil næste afgang, eller vil jeg hellere komme af med det samme? Og jeg tænker også det samme på min egen gåtur. Så jeg er her, hvis jeg skal nå 300S bus, skal jeg gå faktisk i det forkerte retning til at nå bussen på stationen. Det vil sige, jeg skal gå væk fra Ballerup til nå bussen til at komme nordpå igen til Ballerup. Men det er en sted, hvor buslinjer svinger lidt tættere på mit hus, men jeg skal have en længere gåtur nordpå til at hente bussen. Men hvis jeg tager en cykel, kan jeg hurtigt cykle op til det næste bus, stoppested nord på Glostrup, og hente 300S bussen, og også e-bussen, 30 e-bussen. Så her der tale om, hvad for noget er min skiftforhold, det vil sige, eller vores forbindelse til stoppested. Og i moderne nutiden, der er også tale om, okay, har jeg en elløbehjul, muligvis? Eller omvendt, er jeg pensionist eller handicappet, og har jeg det meget svært, er det meget besværligt for mig at gå lang afstand, eller det vil sige mere end 200 meter. Så her eksempelvis, kom nu, ja, så her, hvis vi regner ud afstand, så det er 200 meter fra den her hus. Så disse her blocks, det er meget små faktisk. Det er mindre faktisk end Glostrup vejkryds afstand. Og det er fordi vi er i San Francisco, som er en gammel by, som har meget tætpakket udvikling og næsten så tætpakket som indre København. Og så det er 200 meter, nej, det er 273, præcis. 203, næsten 300 meter. Så 300 meter, så det er spørgsmål om, vil jeg hellere have en 50 meter hop til busstoppested, eller en 300 meter gåtur til stoppested, og til gavn, hvis jeg går det ekstra 400 meter til McAllister Street, får jeg en meget mere hyppigt afgang her, og det er kun 4 minutter. Så igen, det er spørgsmål om, vil jeg kigge på
vil jeg kigge på min øre og køreplan og sige, okay, jeg vælger, at der kommer en bus på linje 31 på klokken 15 år. Og så jeg skal gå direkte til linje 31. Men, og jeg tror, at vi alle sammen laver det samme beregning, det samme beslutning i vores egen offentlig transportforbrug. Men hvad hvis linje 31 er forsinket? Og hvis det er forsinket med 3-4 minutter, så har jeg helt spildt min indsats til at sætte min køreplan, min personlige tur til at hænge sammen med den her linje 31. Jeg skal hellere bare gik til McAllister Street til at få det linje 5. Og så der er flere, og hvilke beslutning er de fleste mine rejsende mest sandsynlige til at tage, og hvilke rejsepotentiale er større, og hvordan er det mest sandsynligt, at jeg kan få flere folk til at skifte deres vaner at komme med offentlig transport. Og så det er, jeg har ikke en direkte svar. Skal vi nedlægge buslinje 31 og bare sige til alle disse folk, hey, det er meget bedre, hvis du bare går til McAllister Street og tage buslinje 5. Men jeg er ret sikker på, at der er flere folk, ligesom folk, som har klaget over vores tilpasning af buslinje 1A omkring Churchill-parken i København. Der er flere folk, som vil klage. Det vil klage, og det vil sige, nej, jeg kan ikke gå 300 meter mere. Jeg vil ikke gå 300 meter mere. Eller, jeg fortryder min beslutning, eller jeg laver om min plan, og jeg kører bil. Så det, ja, alle disse lille detaljer, det taler. Og så det er svært at lave en løsning, som dækker alle, hver enkelt rejsendes behov. Så til sidste emne i dag, og sidste teknisk emne, fordi på mandag vender vi tilbage, og vi taler kun om rapportskrivning. Så det er ikke noget om transportteknik, eller vi taler kun om rapportskrivning, gør vaner i rapportskrivning. Og det kommer til at blive kun muligvis en Teams præsentation mandag eftermiddag. Planlægning af materiel. Så planlægning af materiel også kan vi dækker kun overfladen. Planlægning af materiel kan også blive en virkelig stort opgave. Og en opgave, som kan fylde masser af timer, masser af beregninger og masser til. Vi kommer ikke til at gøre det på den niveau. Det er også op i kandidatniveau. Men her så kan vi bare kigge lidt på overfladen og få en meget enkelt værktøj til at lave en slå på tasken om vores materielle behov. Så vores materielle behov, vores antal togstam, som vi skal købe, eller vores antal busser og vogne og så videre, og færre eller noget andet. Det hænger selvfølgelig først om køreplan. Åbenbart. Køreplanen beslutter, hvor mange vogne vi skal have. Men også pålideligheden. Hvis for nogle årsag vi har ikke teknologi eller anlæg, som fungerer hele tiden tilstrækkeligt, ja, det kommer noget behov for mere materiel. Punktlighedsmål. Er vi ligeglade?
if tog er forsinket, er vi ligeglade, hvis vi aflyser nogle tog. Så fint nok, vi har ikke brug for så meget materiel, fordi vi bare siger til vores rejsende, ja, desværre, det kommer ikke en tog nu, du skal vente en ekstra 10 minutter. Men hvis vi skal holde en høj tjenestekvalitet, en høj servicekvalitet, og vi vil sætte en garanti for, at tog holder deres afgang som planlagt. Vi er nødt til at have ekstra materiel, fordi det andre tog, som er forsinket eller påvirket, kommer ikke til tiden tilbage til stationen, og så vi mangler en tog til at sende ud igen. Så vi skal have ekstra tog til at få disse her manglende afgang. Og den sidst, men ikke mindst, værkstedsbesøg. Ja, vi skal rense tog, vi skal male tog, vi skal skifte bremseklods, vi skal sætte olie på, og så videre, og så videre. Det skal være en værkstedsbesøg, så vi har brug for ekstra materiel til at stå ind i værksted. Planlægning af chauffører og fører og ansat og arbejdskraft, det er endnu mere kompliceret, og vi slet ikke kan snakke om det i dag. Det er udover det igen en mere kompliceret opgave. Og så det er også en puslespil over planlægning af materiel og planlægning af arbejdskraft. Og det fylder masser af kurser og masser af videnskabelige artikler, så det er en stærk stykke arbejde til at gøre det. Men så vi kommer her med en meget enkelt eksempel, og så den her teori om materiel behov, det stammer fra en verdensberømt formel, verdensberømt teori, som er kaldt for Little's Law. Og Little's Law var opfundet eller forklaret eller afprøvet i 1961. En berømt videnskabelig artikel, som, hvis jeg kan bare have så mange penge, eller få en 25 øre for hver gang den her Little's Law var fremvist i undervisningen, vil jeg blive bare en rig mand. So Little's Law. So inventory equals rate of flow times time. So samlet materiel, tallet af materiel equals frekvens gang tidsforløb, cyklistid. Så her på jernbaner, vores tog i drift er equal frekvens, hyppighed, og vores afgang, gang, vores cyklistid, det vil sige vores tur-retur-tid. Og det er vigtigt, at du husker hele tiden at holde alle enhed, alle mål på det samme enhed. Du skal ikke blandes minutter og timer. Du skal have kun timer eller kun minutter i jeres formel. Flere fejl stammer fra, at folk blander minutter og timer i det samme formel. Gør det ikke. Så her er en eksempel. Så husk her, det er meget enkelt, men skriv det ned. Tog i drift equals frekvens gang tur-retur til. Skriv det ned. Ja. Alright. Og så har vi en lille leg. Læs historien og beregn tur-retur-tiden. Jeg selv kender den her i ben. Jeg er meget begejstret med Kings Island forlystelsespark i Cincinnati. Og min børn også.
Så jeg har rejst med den her tog flere gange. All right. Så her kommer løsning. Så her har vi vi har sagt her, at det er vi har en kapacitet. Vi har en inventory her, hvor det er 960 gæster ombord samtidig. Og vi har sagt her, at vi har en flow. Vi har en gennemflow af 5.000 gæster om team. Så vi har en inventory, og vi har en flow. Og så det er spørgsmålet om, hvad er cykles til? Vi har en flow om 5.000 gæster om team. Og så inventory 960 og flow 5.000. Og så vi skifter om, laver om vores formel her, og så er tur til omkring 12 minutter. Så det er et eksempel af Little's Law. Så her har vi en mere direkt eksempel til vores anvendelse. Så her har vi en toglinje, og her har vi 3 stationer, A, B, C. Hvor mange togstam skal vi have til at dække den her linje ABC? Og se her har vi nogle data. Afstand, kør til, meget enkelt. Det er ikke en virkelighedseksempel, det er simpelthen en undervisningseksempel, selvfølgelig. Så vi har kør til, og vi har også en ønsket holde til, standsningstil på stationer. Og når vi kommer til linjens end, vi har behov for mere til at vende om, fordi togfører eller lokomotivfører skal fra end førerhus og gå gennem toget eller langs perronen tilbage til anden ende af tog og komme ind i førerhus
og tænde på tål igen, og sætte nøglen ind, og gennemgå en sikkerhedstjek, og så videre, indtil det er, så det er klar til afgang. Og så det har en behov for mindst 5 minutter til at gøre den her omskift af tog på stationen, på endestationen. Så spørgsmålet er, hvor mange tog skal vi have, hvis vi eksempelvis vil gerne have en 20 minutters frekvens service på den her linje. Vi skal have en afgang hver 20 minutter. Så hvor mange tog skal vi have? Hvor mange tog skal vi have til at have en 20 minutters afgang? Så prøv det lidt, og den vi har svar her på næste slide, næste billede. All right. Så første skridt her til at løse den her problem er at regne ud vores tur-retur-til. Så vi skal regne ud, hvor langt tager det til at færdiggøre en hel tur-retur, en cyklus til. Vi skal have en cyklus tur til. Så her har vi en tegning, så vi har en cyklus til her, så vi skal komme rundt alle 3 stationer frem og tilbage, lige til startpunkt. Så det er 10 minutter mellem A og B, og vi skal have 1 minuts holdetil på B, og 5 minutter fra B til C, og den vi har 5 minutters vending til på C, og den vi kommer tilbage igen, så det er 5 minutter til B, og 1 minut holdetil på B, og 10 minutter til A, og igen 5 minutters vendings til på A, og så når vi er færdige, har vi i antal 42 minutters tur til, cyklus til, helt rundt turen. Og så vi har en 20 minutters frekvens, og så vi ønsker os, at vi har, det mener faktisk 3 gange om timen. Vi skal have afgang 3 gange om timen, så det er en frekvens 3 gange om timen, det er en flow 3 gange om timen. Flow til flow frekvens. Og så vi skal huske, så vi har sagt 3 gange om timen,
og vi har vores cyklus til i minutter, så vi skal huske, at vi skal holde alle enheder på det samme mål. Så vi skal regne ind ikke minutter, men timer, så det er 3 gange 42 minutter divided by 60 minutter, og så det kommer til 2,1. Og men selvfølgelig vi kan ikke købe en tiende af en tog. Så vi er nødt til at runde op til heltal, så vi skal have 3 tog. Til mindst 3 tog til at dække den her servicebehov. Og det er også med forudsætning, at togturer kører til tiden, og vi har ikke nogen forsinkelser, og vi har ikke nogen dårlig anlæg, eller dårlig pålidelighed, og så videre. Vi har ikke snakket om værkstedsbesøg også. Så mindst 3 tog her. Og den, men den, læg mærke her, at hvis vi skruer op til en 10 minutters frekvens, det er ikke så nemt at sige bare, okay, vi kører dobbelt så mange tog, og så vi skal have dobbelt så mange vogne, vi skal have dobbelt så mange togstem. Nej, det er ikke. Det er forkert. Fordi det kommer ikke til at hænge sammen på den her måde. Og det bliver lidt mere kompliceret. Så nu har vi, hvis vi gennemgår, hvis vi genberegner den her samme Little's Law formel, vi finder, at vores svar er 4,2. Og så afrunding bliver det 5. Så vi har lidt mere effektivt. Vi er lidt mere bæredygtige. Vi har, kan du huske det, fra langt væk til starten, vi har en form for stordriftsfordel. Vi har en form for stordriftsfordel her, for jo, det mere tog vi kører, det højere frekvens vi kører, det mere effektivt vores anlæg, det mere effektivt vores tjenester, og så vi har en højere stordriftsfordel, og så vi kan køre mere passagerer, vi kan tilbyde en højere serviceniveau på en mindre pris på passagerer. Så det er det sidste, så det er et eksempel her om, hvordan I kan beregne, hvor mange togstam I skal have i jeres mobilitetsrapport til jeres transportlinjer. I skal finde ud af, hvor længe er det tur-retur langs jeres rute, og den bruge den her Little's Law til at beregne ud, hvor mange togstam I skal have. Og så det er det her. Så vi er færdige for i dag. Og så netværksplanlægning er en besværlig opgave, som kan blive meget kompliceret, og det ligger op på kandidatniveau. Og vi har kun rørt overfladen, og i moderne nutidens netværksplanlægning, det taler om mere og mere brug af matematikoptimering og GIS og store software, som er programmeret til at regne ud alle disse separat tilstand, som skal samles og forbindes til i en stor puslespil. Og det er en puslespil, fordi hver eneste hjørne af den her netværksdesign kommer til at påvirke hver eneste andet hjørne. Så det er en stor matematik-optimeringsopgave. Så det er det hele for i dag. God weekend. Og vi ses mandag eftermiddag med en kort lektion om rapportskrivning. Og den
resten af ugen er afsat til rapportskrivning, og rapporten blev afleveret på fredag. Så ja, det var det her. Så god weekend, og vi ses. Hej hej.